Og så har vi Torben Fransen og Heartbeat til start. Med på banen Thomas Sandgaard og Amaron. Og start nummer 17, kan tænke at Claus Datter Borgsø bedes holde sig klar. Jeg kørte her ikke, men jeg måske ikke vejen. Ja, så er det ikke fået. Her lige nu. Det var du. Kan du ikke se, hvad det er? Nej, det kan. Jeg skal have frugt med sig. Så skal vi smide sig til hinanden på sukkeret. Det er Andreas, du skal. Hvem er Andreas B? Er en Katrin til lille overbåde der? Nej. Ja, det er det faktisk ikke. Jeg var i okay.